Vi har bygget vores egen nørdraket, og vi er faktisk klar til at fyre den af. Der er så mange små ting, der kan gå galt, at hvis det her det lykkes, så er det for vildt. Fordi vi har vores affyringsmekanismer hernede, der skal kunne gå ud og ikke genere affyringen på anden måde. Vi har selve vores 3 vandbeholder, der skal kunne holde tryk. De her fæstninger her mellem tankene, de skal holde sig fuldstændig tæt. Vi har vores kamera ombord for første gang, som koster, jeg ved ikke hvor meget. Og det skal fyres af og reddes af den her faldskærm, som Simon han skal fyre af, når den er på sit højeste. Det her, det er altså all or nothing, Simon. Det er det. Alt eller intet. Jeg begynder at pumpe og pokker. Hvad sker der med den pumpe, eller? I har trykket over. Alt bare. Altså... Allerede nu, så er det bedre, end jeg havde håbet på. Så må den ikke kan komme mere, hva'? Det er ikke mere. Det er fordi, vi har en meget lang slange på, som den først skal pumpe tryk i, før det ryger derud. Og det der værk, det kan jeg jo heller ikke mere. Ja, det er pumpe, mand. 2,5 bar, Simon. Optimalt set, så var det 25 meter. Det er 25 meter vandsøj, ja. Men det er klart. er noget, vi prøver? 5, 4, 3, 2, 1, hiv! Ja! Ja! Ja, det virker! Yes! Ja, den kom ned igen! Hold kæft, hvor så det godt ud! Åh, der faldt jeg ud! Simon, okay, jeg har ikke været så spændt. Nej, hvor var det vildt. Nogle af de andre ting, vi har lavet, det her. Den virkede. Hold kæft, hvor så det godt ud. Så det godt ud. Hvad var den op? 20 meter? Det var den. Og det vildeste ved det design, det er, det siger ingenting. Det er bare... Så daler den ned. Kæft, hvor er det vildt. Den her. Sluk med den der. Nu er det kompressor derinde. Fuld tryk på. Vi har næsten 9 bar at gå på. Jeg skal lige sige, før havde vi 2,5. Og den kom 25 meter op. Ja. Jeg tror på 50-70 meter den her gang. Det gør jeg også. Bare træd an, Simon. Så vi kamera kører. Der er noget galt derovre, synes jeg. Der var ikke nogen... Nå nej, den er god nok. Og hvad sker der, hvis man trykker? Den er ikke rigtig... Jo, den er god nok. Den kører. Bare kom. Bare kom, Simon. Det her, det bliver vildt. Okay, 4 bar. 4 bar. 5 bar. Når jeg siger 6 bar, så siger du go. 6 bar. 5, 4, 3, 2, 1. Nej, hvor er det vildt! Nej, hvor er det vildt! Mm.